Hej og velkommen til 5 minutter om ADHD og autisme. I dag skal det faktisk handle om at have begge dele. At både være udredt med ADHD og autisme. Jeg er mor til to drenge, som har begge diagnoser. Og jeg er skolelærer for elever, som har begge diagnoser. Og en gang så havde det sådan, at jeg tænkte, det var det aller værste, der kunne ske. Fordi at de to diagnoser jo strider imod hinanden. Sådan helt generelt set i hvert fald, så vil det autistiske sind gerne have ro, have alene tid, have ikke nogen opmærksomhed, men bare køre derudad med en bog, et fagligt emne, en særinteresse, eller hvad det nu kan være. Det vil det autistiske sind rigtig gerne. Og ADHD-sindet, det laver ballade, og det tager det der prikkede stikkekontakt, eller skubber lidt, eller laver en sjov joke, og kan godt lide og lave lidt larm, eller gør det måske bare sidde uroligt. Og jeg tænkte, i de første gange, jeg var lærer i en specialklasse, der havde elever, som havde kun ADHD og kun autisme, og de to parter gik jo totalt hinanden på nerverne. Og da jeg så første gang mødte elever, som havde begge dele, og mine egne børn, som havde begge dele, tænkte jeg, hvor må det være forfærdeligt for dem. Når diskussionen kører ind i selve hjernen, skal jeg sidde stille, eller skal jeg lave ballade? Og når man så har oplevet, at ADHD'en allerede har lavet balladen og lavet konflikten, eller lavet også den sjove ballade jo, taget den sjove kontakt, så oplever, at autismen indeni slet ikke kan holde til at have den her kontakt. Lad nu bare være. Jeg ved godt, det var sjovt lige før, nu er det ikke sjovt mere. Stop så. Og tænkte, det må være forfærdeligt. Og i starten så jeg kun negativt på, at de havde begge diagnoser. Men hen ad vejen er jeg faktisk blevet lidt glad for, at mine børn har begge diagnoser. Fordi i de perioder, hvor det mest er autismen, der dominerer, det er jo sådan lidt afhængigt af stress og højtider og særlige ting, der sker i kalenderen og sådan nogle ting. Så i perioder er det særligt det autistiske, der roder. Og der synes jeg, at jeg får nogle lidt stille, lidt indadvendte, lidt triste børn. Som er svære at få gode relationer til, svære at få gode oplevelser med, fordi de simpelthen ikke magter det. Og når så ADHD'en spiller lidt op igen, så er det pludselig, der kommer lidt energi og lidt idéer og lidt fantasi på bordet. Når det kun er autismen, der råder, så kan det være svært at holde en leg i gang. For det kræver ret meget fantasi at lade som om, du er faren og jeg er moren. Mand, jeg er kun 11 år, jeg har jo ikke nogen mor. Eller hvad det kan være, eller jeg er en dreng, hvad snakker du om? Fantasien kan være svært i en leg. Fantasien at se, at den der pind, man leger med, det kan være en mand, og den der sten, det kan være en bil. Eller det hele taget, at en legetøjsbil kan køre, det kan den jo ikke. Man kan jo ikke engang sidde i den. At forstå hele legetøjsprincippet kan være rigtig svært, når det er autismen, der råder. Og ADHD'en kan være den, der bryder vejen, fordi at den bare finder på, den vil bare have noget gang i noget. Så måske det er ikke så slemt at have begge diagnoser, i forhold til kun at have den ene. Og omvendt, så kan det der barn med galopperende ADHD i rumpetten, der bare hopper og snakker og laver ballade og larm og har gode idéer og indfald og snakker hele tiden. Det kan nogle gange have brug for, at også indenfra der kommer en styrke, der siger, nu sætter du dig ned, nu går du, nu laver vi ingenting, nu er vi ikke sammen med nogen mennesker. Hvor at det barn, som kun har ADHD, måske aldrig får den her pause. Og omgivelserne måske heller aldrig får den her pause, fordi der bare bliver kørt med 100 km i timen derudad hele tiden. Men det er nogle forskellige diagnoser, og det er jo ikke nogen af diagnoserne, der gør livet vildt meget sjovere. Hvis jeg skulle vælge at skulle til fest, enten med et menneske med ADHD eller autisme, så ville jeg gå til fest med menneske, som havde ADHD. Fordi der skulle nok komme lidt fest i gaden der. Og skulle jeg vælge, om jeg skulle lave en projektopgave med et menneske med ADHD eller et menneske med autisme, ville jeg nok vælge mennesket med autisme. For der kommer nok lidt højere faglighed og mere koncentration og mere arbejdsmoral ind i den gruppe. Så det er jo diagnoser med styrker, og det er også diagnoser med udfordringer. Så jo, altså, uanset hvor mange diagnoser man har, tænker jeg, at det gælder om at finde styrkerne i det. Hvad er det, min diagnose gør særlig godt i mig? Tidt så fokuserer vi på, hvad jeg ikke kan, fordi jeg har jo også autisme, så jeg kan jo heller ikke, eller jeg har jo også ADHD, så jeg kan jo aldrig nogensinde. Men hvis vi i stedet for fokuserer på, hey, jeg har autisme, jeg er sikkert ret god til at gå ind i det der projektopgave, den tror jeg lige, jeg snupper. Prøv at finde dine styrker,
Og det gælder jo i virkeligheden alle mennesker, uanset om de nogensinde har hørt om en diagnose eller ej, så find styrkerne og læg vægt på dem. Anerkend dem. Elsk dem frem, så de kan vokse. Både i din bevidsthed og i din adfærd. Jeg håber, at det kan gøre en forskel de her 5 minutter.